Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Hej og velkommen til Farum Park. Mit navn er Brisse, og jeg står her med min kollega fra fodboldtricks.dk, Lasse. Vi er i dag rykket ned i spillertunnelen, fordi vejret udenfor, det er, ja, det er lort. Det må man sige. Vi skal endnu en gang have gang i dagens trick, og i den forbindelse har vi fået besøg af Mathias Hebo. Hej Mathias. Du er en af de unge på holdet. Og kan du noget med en bold? Altså, jeg er ikke en stor trækkang med indrømme, men altså, jeg kan lidt med klæden på banen, men jeg er spændt at se, om jeg kan vise noget. Måske jeg kan lære noget, ja. Det tror jeg desværre ikke, men jeg håber, at jeg kan det trække i bevis. Det kan godt være, han kan lære også noget. Det må vi se. Det må vi se. Jeg kan en vittighed eller to. Jeg kan ikke lære noget med bolden. Men jamen, skal vi ikke lige starte med en vittighed? Det kan du presse på. Jeg kan ikke. Det er ikke græs for noget. Okay, jeg kan lige finde på et eller andet her. Er nogen, der har en vittighed sådan der? Jeg har lige sagt det. Okay, skidt, jeg kan en vittighed. Jeg kan ikke mit hjemmearbejde. Okay, jeg tænker over den sidste. Den tager vi senere. Okay. Lasse, vi skal have gang i dagens trick. Og vi har jo forberedt et trick til ham. Og hvad hedder det? Jamen, tricket i dag, det er faktisk en kombination af to tricks. Og det første trick, det hedder en crossover, og det næste er en helt almindelig jorden rundt. Men det må vi se, om Hebo kan kombinere de to tricks. Og ved du hvad jeg står og snakker om? Ja, nogenlunde. Jeg er nogenlunde med på det. Så du ved, hvad en crossover er? Ja, det er, hvor du ligger en bag om det. Jamen, Lasse, skal vi ikke starte med, at du viser Hebo, hvordan man gør? Lad os gøre det. Ja, nu skal jeg lige lidt væk her. Hej. Lad os lige se den igen. Og Hebo, du kigger bare. Ah, men det er stærkt. En gang til. Klasse, Lasse. Nå, bolden over til Hebo. Så lad os... Du skal stå herinde. Kom igen. Jeg tror, vi er ved at slå en verdensrekord i at jonglere. Ja. Det er en god. Så skal de løbe ind, jo! Det er live TV, det her! Det er live TV, og vi ved det!